Hvad laver du? Jeg er bare lige ved at lave idéer til den der talentholdsvideo. Man skal lave noget, der undrer en. Hvad undrer dig mest? Er der noget, der undrer dig? Hvad har du i posen? Der har jeg noget lækkert. Vil du se? Hej. Jeg har tit undret mig over, hvor mange armbøjninger jeg kan tage med en arm. Måske endda uden arm. Jeg har også tit undret mig over, hvordan de filmer scenerne, når Harry Potter han flyver på en kost. Jeg tror, jeg har luret den. Jeg tror, det er stop motion. Prøv at se her. Jeg har tit undret mig over, kan der være vand på Mars? Ja, det kan der godt. Anders, hvad laver du? Nå, det er bare fordi, jeg undrer mig over, hvordan det må føles at være dværg. Så lad lige være med at forstyrre. Og hvad sker der egentlig med lyset, når man lukker køleskabet? Det finder vi ud af nu.